Vi skal lave andereglette. Til det har jeg nogle ingredienser. Vi har noget andekød, har noget hakket hvidløg, noget salt og noget timian. Og så har jeg noget stegesky fra en and. Jeg starter med at trævle mit andekød, og med trævle der mener jeg at stå og rive det i mindre stykker. På den her måde. Simpelthen med fingrene. Kan man gøre det på en anden måde, Heidi? Man kan jo bruge en kniv og hakke det med en kniv, men så bliver det sådan mere firkantede stykker. Det ser pænt ud og er lidt anderledes, når der er, at kødet det bliver trævlet på den her måde. Jeg har trævlet en del på forhånd, og så blander jeg hvidløg i. Der bestemmer man selv, hvor meget hvidløg man gerne vil have i. Nu kommer det til at smage meget af hvidløg. Heidi, vi kunne jo godt lige for en ordens skyld nævne, at en anderillette jo kommer af en gammeldags andekonfit. Ja. Som er, kan du forklare, hvad det er? Det er en måde, man konserverede på førhen, hvor man pakkede nærmest det ind i et fedtlag ovenpå. Så det ligger ligesom sådan en barriere for bakterierne. Man kender det måske bedst fra en fransk pâté, hvor man tit får det i sådan en lille form, hvor der ligger, nu får man det så ikke med fedt ovenpå, men hvor der ligger et lag sky ovenpå. Ja, nu bruger man sky i stedet for. Men det her, det er en lidt mere forenklet udgave af den version. Så har jeg timian, og jeg har hvidløg og salt. Kommer lidt peber i. Man kan selvfølgelig også bruge andre krydderurter, hvis der er nogle andre, man bedre kan lide. En timian, og så rører jeg det hele godt med fingrene. Ja, der kan vi da anbefale for eksempel sådan noget som måske salvie eller rosmarin. Ja. Som går rigtig godt til det mørke andekød. Ja. Det kunne være nogle godt kraftige krydderurter. Sådan der. Så finder jeg en form. Og jeg må godt presse lidt i med fingrene. Sådan der. Og så tager jeg til sidst noget stegesky fra en and. Som alternativ kan jeg også bruge noget andet bouillon, færdigkøbt. Hvis man ikke har fået gemt noget af stegeskyen. Man kan jo lave sådan en anderillette af resterne fra anden eller fra det kød, man kan pille af skrovet. Og vi bør jo nævne, at det er jo en forholdsvis fed ting, det her, ikke også? Det er det, ja. Hvis man har hjertekarproblemer, så skal man måske holde sig så skal man nok holde sig fra den. Men en gang imellem, så sker det nu ikke noget med. Skej lidt ud. Og vi bør måske lige nævne to ting mere, det er, at hvis man ikke lige har gemt kødet, det overskydende kød for sin and, så kan man jo selvfølgelig tage et andet lår eller et andet bryst. Ja, og så koger man det først, og så bruger man så det bouillonvand, man har kogt det i, til at komme i her til sidst. Men det giver lidt mere smag, så kommer en smule andefedt med også. Så det gør bestemt ikke noget. Man skal bare sørge for, at det er godt kogt, så det nærmest trævler af sig selv. Nu er den klar til at komme i køleskabet et par timer, så den kan blive godt kold. Og lige at skyen og kødet, det kan få lov til det at sætte sig. Det kan nå stivne, ja, det er rigtigt. Vores anderillette har nu stået i køleskabet cirka 3 timer, og den er nu blevet helt skærfast. Den er klar til servering med groft rugbrød og syltede rødbeder. Velbekomme!